Ja, det Retov. Og så bliver det slået ind over, så er der scoret igen! Per Nielsen, der laver det bag om støttebenet, og 2-1 til Brøndby, og jeg kan ikke forestille mig, Troels Bæk, han er tilfreds med den måde, de dækker op på dernede. Nej, det er rigtigt, men så kræver det altså også et godt hold at se der, hvor der er hul. Og det er jo faktisk en fantastisk detalje. Der er meget, der skal lykkes her, hvis vi lige starter, når den kommer igen her, når vi kan se afleveringen. Ja, Per Nielsen. Ikke hver dag, men prøv lige at se, den der, den er god. Den er slået med den rigtige fart, og første gang for Rytter, og så med hælen. Der er altså mange ting, der skal lykkes her. Det lykkes. Det bliver faktisk en rigtig, rigtig flot scoring. Jeg vidste faktisk ikke, Per Nielsen med hælen. Det er helt vildt. Jeg vidste ikke, han var så smidig, Per Nielsen, så han kunne lave den slags nummer der. Nej, men det er godt sat op.